Der findes et sted, tæt på alt det, der tæller, når man som ung familie skal skabe en hverdag, eller man som lidt ældre godt vil have mere ud af både livet og pengene. Et sted tæt på indkøb og kultur, tæt på gode jobs, på skole- og pasningsmuligheder, på sports- og fritidsaktiviteter, og tæt på naturen, når den er allerbedst. Stedet hedder Næste station, Rødkærsbro. Med toget er du i Viborg på 10 minutter. Og vil du den anden vej, til Bjerringbro, tager det bare 7. Så det er nemt at komme både til og fra arbejde. Og ud i det blå. Men der er også masser af jobs, man kan cykle til. På et af Danmarks største mejerier, en række moderne produktionsvirksomheder, eller skolen, som har 2 spor fra 0. til 9. klasse. Inden børnene når så langt, tager vi os af dem i en velfungerende dagpleje. Og i et nyt og indbydende børnehus med både vuggestue og børnehave. Ved siden af ligger hallen, med fantastiske faciliteter både ude og inde. Og med aktiviteter og muligheder for alle. Jo, vi er i sandhed tæt på det hele. Men ikke kun på de fysiske faciliteter. Også på hinanden. Der er et helt specielt fællesskab i Rødkærsbro. Her er man mere end bare borger. Her er man medborger. Med en tyk streg under med. Hvis du vælger en by som vores, får du ikke lov til at gemme dig. Her tror vi mere på sammen, end på hver for sig. Rødkærsbro. Tættere sammen.